det værste ved smerterne, det ville være, hvis jeg ikke kunne gøre det, jeg gerne ville. Men det er sådan set ikke en begrænsning for mig længere. Mit navn er Sejer, og jeg er 29 år gammel. Og før jeg kom hertil, der havde jeg døjet med noget seneskedehindebetændelse i 8 måneder. Altså, da jeg startede forløbet, der var det som om, at jeg havde spiraliseret lidt ned i sådan et hul, hvor at uanset hvad jeg gjorde, så begyndte det at gøre ondt, og jeg var sådan hele tiden... Altså, smerterne var ikke som sådan et problem, men det var et problem, at tanken om, at det ligesom kunne blive værre endnu. Altså tanken om, at det kunne invalidere mig. Før jeg startede forløbet, der kunne jeg hverken spille guitar eller skrive på computer. Det var også noget, der var et problem. Generelt sådan brug af mine hænder var sådan en ting, hvor at jeg før har været vant til at bruge dem til alt muligt, ligesom man jo plejer at gøre, men hver gang jeg skulle bruge det på en eller anden måde, så blev jeg gjort opmærksom på, at det gjorde ondt, ligesom. Jeg kom først til lægen, som fortalte mig, at det var en overbelastning, og jeg skulle tage det med ro, og efter noget tid, så blev det sådan set ikke bedre. Jeg prøvede at skære ned på alle de ting, jeg lavede. Så blev jeg henvist til en fysioterapeut. Hvad hedder det? Han gav mig noget akupunktur og nogle forskellige øvelser, jeg skulle prøve at lave. Og jeg fortsatte hos ham i en 3 måneder, uden at det blev synderligt bedre. Der sagde han, at han kunne sådan set ikke gøre mere. Det var bare at vente og se tiden an. Jeg fik ikke noget at vide ud over det. Det var egentlig bare at vente og håbe på, at det blev bedre, sådan set. Årsagen til mine smerter, fik jeg at vide, var på grund af, at nervebanerne spændte på grund af, at senen var hævet derinde. Så jeg skulle ligesom nå til det punkt, hvor at der ikke var mere betændelse derinde. Og det fik jeg at vide, var årsagen til smerterne egentlig. Men man fik også en scanning på et tidspunkt, der så viste, at der ikke var særlig meget betændelse længere, hvilket undrede mig egentlig. Jeg synes, et forløb hos jer har været meget anderledes i forhold til for eksempel en normal fysioterapeut, hvor at jeg ligesom savnede at få egentlig forklaring på, hvad ligger til grund i vores smerter, og det at få sådan en opdateret smerteforståelse gjorde ligesom, at jeg på en eller anden måde kunne forstå, hvorfor det gjorde ondt på en helt anden måde. Fordi at det var som om, at den var ikke sådan logisk. Sammenkobling var der ikke imellem de smerter, jeg oplevede, og så den skade, jeg egentlig havde. Altså, sessionerne bestod af, at vi ligesom kom op med en plan. En helt konkret plan for, hvordan jeg kunne overkomme de her problemer. Og i virkeligheden for mit tilfælde var det nok mere, at jeg var bekymret for, at smerterne ville tage til. Så derfor prøvede jeg at undgå de handlinger eller de ting, jeg brugte mine hænder til, før jeg havde ondt. Så det gik meget ud på at prøve sådan hele tiden at skubbe grænserne for, hvad jeg kunne med mine hænder. Og det gjorde vi sådan i fællesskab, lavede nogle planer for det. Måden, jeg håndterer smerterne på i dag i forhold til før forløbet, er meget anderledes. Altså, når jeg får smerter nu, er jeg for det første ikke bekymret for, at det bliver værre. Jeg kan se det for, hvad det er, og har efterhånden fundet ud af, at det ikke nødvendigvis er en dårlig ting at have de her smerter. Det, der egentlig er det værste ved smerterne, det ville være, hvis jeg ikke kunne gøre det, jeg gerne ville. Men det er sådan set ikke en begrænsning for mig længere. Det, jeg synes, der fungerede bedst ved vores samarbejde, var, at det var meget personligt. Og jeg fik samtidig rigtig meget viden omkring, hvordan jeg skulle forstå smerterne. Den her tanke om, at smerter er lige med skade, og at alle de her ting, som jeg fik præsenteret de andre steder, det gik ligesom ikke op i en højere enhed med det, jeg mærkede på min egen krop. Og det var som om, at efter at blive præsenteret for en opdateret smerteforståelse, så kunne jeg lige pludselig forstå, at det nemlig ikke er så simpelt.
og jeg godt kan presse mig selv, selvom det gør ondt, og faktisk gøre de ting, jeg gerne vil. Jeg tror, det, der har haft den største betydning, var at finde ud af, at smerterne ikke blev værre, jo mere jeg brugte mine hænder. De blev faktisk mindre, fordi at jeg begyndte at blive stærkere igen. Så det har nok haft den største betydning for det. Ja, jeg vil gerne anbefale et forløb ved smertefri bevægelse, fordi jeg tror, det er vigtigt at få en bredere forståelse for, hvad smerter i virkeligheden er, når man især har kroniske smerter og føler sig invalideret af sine smerter. Jeg nåede til et punkt, hvor jeg ikke kunne ikke troede, jeg kunne bruge mine hænder til noget, uden at det ville gøre min situation værre. Hvor at det, jeg i virkeligheden skulle have troet, var, at jeg bare skal bruge mine hænder mere for at blive stærkere og kunne klare mere.